Godmorgen, venner. I dag er det nytårsdag, tror jeg, man siger. Det er i hvert fald den 31. december 2019, og vi går altså ind i 2020 lige om lidt. Så i dag, der havde jeg altså tænkt mig at vlogge. Jeg tænker, det kunne være lidt sjovt at sådan se vores forberedelse til nytårsaften, og sådan lidt af aftenen også, tænker jeg, selvom at det kommer ikke til at være i aften, jeg sådan vlogger mest. Vi skal nemlig holde nytårsaften her i lejligheden, så der er altså en masse ting, der skal gøres klar. Vi bliver en 10 stykker, og vi får altså mad udefra heldigvis, så det er ikke sådan noget, vi skal stå og lave selv. Så det er i hvert fald sådan lidt mindre stress, men vi skal have rykket rundt herinde. Vi skal nemlig gøre plads til, at der kan sidde 10 mennesker om det der bord. Der skal lige nogle plader i og sådan lidt. Og derfor så skal vi altså have rykket sofaen herover og stå. Så det skal fikses, og så skal bordet selvfølgelig også dækkes. Og her der har vi alle vores nytårsting. Nogle af drengene, de har været i Tyskland og købt en lille smule ind, så det skal vi også have sat i køleskabet, så det kan blive koldt. Der er sådan lidt forskelligt her, og så er der faktisk også nogen, der tager noget med hjemmefra. Det er nogle sodavand og sådan lidt til at blande op med. Så det skal vi sådan også lige have sat på køl og sådan ordnet og gjort klar. Jeg har faktisk lavet en stor to-do-liste her. Den fylder godt og vel en side. Mange af tingene er klaret. Det var sådan noget som rengøring, og det gjorde Simon altså i går. Det er altså ikke filmet, men hvis I godt kunne tænke jer at se mig gøre rent, så kan jeg lige linke en video her op i hjørnet, hvor jeg gør det. Så det, der sådan er lavet den video, det er også det, der er blevet gjort i går. Så det er sådan mest væsentlige i dag, det er egentlig, at vi skal rykke rundt og dække et bord. Så skal jeg selvfølgelig også gøre mig klar, men nok allervigtigst, så skal jeg have en lur. Jeg plejer at få det dårligt, hvis jeg ikke sover nok, så jeg tænker også lige, at jeg skal have en lur, hvis jeg skal kunne holde til det her. Der er nemlig nogle af vores venner, som sover her, så jeg ved ikke lige, hvad tid sådan folk kan tænke sig at gå i seng. Men jeg tror, det bliver en mega god aften, og derfor så tænker jeg, at jeg vil tage med. Klokken er 11, og vi skal altså i gang. Katrine kommer også her lidt senere med maden. Den går hun ud og henter og kommer ind med, og så skal vi også gøre os klar sammen og sådan noget. Så første step, det er altså, at vi skal rykke rundt hen i stuen. Derefter så skal jeg have dækket bord og pyntet op, selvfølgelig. Så det går Simon og jeg altså i gang med nu. Det er altså til, at vi skal have sat al vores drikkelse ind i køleskabet, så det ligesom kan blive koldt til i aften. Hvad siger du? Du har siddet i håret. Det er sort. Det er dit hår, der er sort. Hvad? Det er i håret. Jeg kommer til at farve det med min... Jeg tror, det er med min øjenfarve. Det er løgn. Ej. Ej. Nå, far, der er videre. Ej. Hvordan har jeg kunne farve det? Det håber jeg ikke, man ser. Videre til køleskabet. Vi skal nemlig lige sådan have tømt køleskabet lidt først. Det er ikke fordi, vi har sådan vanvittigt mange ting, men vi skal lige prøve at sådan måske fylde ned i de her to skuffer, så der kan være drikkelse på alle hylderne her. Så det får vi altså lige hurtigt gjort, og så fylder vi det op med drikkelse. Okay, vi har fået tømt godt ud. Prøver at få det hele til at passe ned i skuffen her. Vi har både sodavand, cider og øl, så vi tænker lidt, at der kommer til at være øl her og cider der, og så sodavand heroppe. Fordi Katrine, hun kommer med nogle 1,5 liters flasker, som vi også skal have plads til herinde, og det her, det er sådan det største af rummene. Ja, så det tænker, vi kan lægge derop, og så nede i skuffen her, der kan vi putte vores vin ned. Så det er lige planen med køleskabet her, at det skal ligge sådan... Vi har fået sat begge pladerne i bordet, og så skal vores lamper altså rykkes. Vi har nemlig sådan en smart skinne heroppe, så man ligesom kan tage lampen og rykke den herhen, så der ligesom kommer lys over hele bordet. Vi prøver sådan lige at regne det hele ud, fordi chaiselongen her på sofaen, den går sådan lidt ind i det, føler jeg. Det kan godt være, det er fint nok, hvis bare der sådan sidder en for enden af bordet nemlig. Så det skal vi sådan lige prøve at finde ud af. Måske skal vi rykke den her herover.
Men det kommer også bare til at se lidt dumt ud, tror jeg. Så det prøver vi altså lige at regne ud og se. Og også sådan i forhold til lamperne. Fordi det kunne nemlig være smart, hvis vi kunne rykke sådan bordet lidt herover af. Men så skal lamperne jo ligesom sådan rykkes med. Og det kan de ikke rigtigt, når de sidder på den der skinne, så man jo ikke kan flytte. Så det er lige det, vi sådan går og prøver at finde ud af lige nu. Så bordet det er blevet sat op, og det er altså meget bedre, end hvad vi lige havde forventet sådan med det herover. Jeg tænker, det kommer til at fungere meget fint. Og så der er så dækket op til 10 mennesker her, og lamperne de sidder. Så det her, det tænker jeg kun kan blive godt. Og så herovre i køkkenet, der har jeg lige fundet sådan alt mit pyntehalløj frem. Jeg har blandt andet de her balloner, hvor der står Happy New Year, som jeg har haft liggende i flere år. Så dem tænker jeg endelig, at jeg ville få brugt. Så har jeg også købt en dug og en bordløber og lidt serpentiner og sådan nogle trutrutter her. Og så er der lidt forskellige servietter og noget lysehalløj og sådan lidt. Og så vandt jeg dem her i pakkeleg i går. Jeg var nemlig til julefrokost i går, så dem tænker jeg ligesom også, at vi skal have på bordet. Det var egentlig ikke meningen, at vi skulle have bordbomber, fordi der kommer konfetti ud af. Og jeg vil egentlig rigtig gerne undgå at have konfetti her i lejligheden, fordi det kan farve gulvet, hvis det er, at det bliver vådt og sådan noget. Vi vil komme i gang med at dække bordet, så det kommer ud af verden. Så føler man også ligesom, at man er nået ret langt med de ting, man skal. Så der skal du og noget tallerkener på og alt mit pynt. Så blev bordet altså dækket her, som I kan se, og vi fik både rødvin og hvidvinsglas på. Og så er der altså kommet serpentiner på bordet og vores små bordbombemænd. Og så har jeg lige lagt sådan nogle trutting her rundt omkring. Så må vi se, hvornår folk ligesom opdager, at de ligger der. Så det her, det er altså vores nytårsbord. Jeg synes selv, at det er blevet meget fint og festligt. Så nu hvor bordet er dækket, så tror jeg, at det er blevet lurtid, fordi jeg føler mig rigtig træt lige nu. Derfor så vil jeg lige hoppe ind og tag en lille lur, nu må vi se, hvor lang tid at den kommer til at vare. Men jamen, det bliver jeg snudt til, ellers så kommer jeg slet ikke til at kunne holde til klokken 12, tror jeg. Så vi ses lige om lidt, når jeg har sovet lidt. Hello venner, jeg er færdig med at sove nu. Katrine har lige skrevet, at de kommer op med mad nu her. Den her hende og hendes far eller mor, tror jeg, har været ude at hente. De er lige ved at finde en parkeringsplads, og så kommer de altså op med maden. Så det er sådan set det, der er status lige nu. Klokken den er 2. Jeg glæder mig til at se, hvad der er. Så de her poser, det er brød, og så er det første læs lige kommet. Hold da op. Så kom der da lys. Ja. Nej, der er sikkert nogen, der skvælder ind. Inklusive mig. Katrine, hun er kommet, og vi er altså lige ved at sætte den her My Selfie-ting op. Den var Simon og jeg nede og hente i går, og jeg filmede faktisk nogle klip fra det. Jeg skal lige huske at sige reklame her. Det er dog ikke noget, jeg er blevet betalt for. Men det er altså reklame, fordi de har været så søde og sendt den til mig. Så nu kommer vi i hvert fald til at kunne tage en masse mega nice billeder i løbet af hele aftenen. Men vi var som sagt nede og hente den i går, så det får jeg altså lige at se her. Hallo venner, i dag er det altså dagen før nytår, og Simon og jeg, vi skal lige til at hoppe ned i byen, fordi nede i 7-Eleven, der ligger en pakke, som vi skal hente, og i den pakke, der ligger en My Selfie-maskine. Det er altså sådan en ting, der kan tage billeder og sådan noget, som vi skal have til nytårsaften, og jeg tænker, at det bliver mega fedt, så vi vil altså hoppe ned og hente den nu. Jeg fik faktisk allerede besked om det for 2 dage siden, tror jeg, at jeg kunne gå ned og hente den, men jeg har simpelthen ikke haft tid til at gøre det, så den kommer i hvert fald i god tid i forhold til, hvornår man
skal bruge den. Og så må man jo egentlig bare bruge den sådan ubegrænset, mens man har den. Så det er altså mega smart. På den måde så får man ligesom sådan et par dage ekstra faktisk med den. Men da vi vil få sko og jakke på, og så vil vi skynde os ned og hente den. Men jeg tænkte egentlig bare lige, at jeg ville tage jer med. Så er pakken hentet, og det er altså lige Simon, der får lov til at bære den. Så fik vi bragt en lille pakke her med hjem, og nu tænker jeg altså lige, at vi skal åbne den og se. Der er lige sådan et lille skilt her på papkassen med, at det er nogle genanvendelige papkasser. Så vi skal lige få åbnet den her papkasse på en fin måde, så den kan bruges igen selvfølgelig. Jeg skal jo også bruge den, når jeg skal sende den tilbage. Men man kan også sådan se på papkassen, at den har været brugt sådan andre gange. Så det er altså mega smart, at de sådan genbruger det hele, i stedet for bare at smide det ud og tage en ny papkasse hver gang. Men jeg tænker altså, at vi skal få den åbnet og se. Så først her, der ligger der altså lige sådan en lille guide med, hvordan man bruger den, og hvordan man sender retur selvfølgelig. Og så hernede under, der ligger maskinen altså. Det er lige mit returlabel, som jeg skal bruge, når den skal sendes tilbage igen efter nytår. Men som I kan se, så har jeg altså bestilt sådan nogle ting her med, og det er det sådan nogle baggrundeagtigt. Jeg tænker lige, at vi prøver at få sat maskinen her op, og så skal jeg nok lige vise jer det bagefter. Vi har fået sat maskinen op her, og nu skal jeg så til at putte den i stikket. Og så skal jeg se, hvad der ligesom sker. Hold nu op. I kan næsten ikke se noget, men den er altså lige ved at sådan sætte op. Det lyste bare ret skarpt, så I'm sorry. Men når man sætter den i stikket, så skal den lige have et par minutter, tror jeg, for at den ligesom er klar. Vi har lige fået sat den her ting på, hvor de her sådan ting, som man kan holde op foran ansigtet, skal sidde i. Og ellers så er der nemlig de her to sådan vægge, eller hvad det hedder. Sådan noget, man i hvert fald kan hænge op på væggen bagved. Og der valgte jeg både en i hvid og i guld. Så jeg ved ikke, om vi sådan skal have den ene op, eller begge to, eller hvordan. Men vi skal i hvert fald lige til at have samlet dem her, så de kan blive sat op i kopperne her. Og så skal vi også hænge det her op, og puste det der Happy New Year ballon op, som jeg også har. Det var helt det matcher med nejle. Ja, det gør det. Så sender man sådan en dobbeltklister på, eller hvad? Det tror jeg. Så er der sat med glimmer. Hov, jeg står selv og kigger, så får jeg lidt dårlig til at filme. Katrine og jeg, vi står lige herude på badeværelset, og jeg ved at lægge makeup. Hun laver cut crease ind herovre. Jeg har også lige krøllet mit hår, og så er der også lige kommet en flaske tør shampoo i. Så nu vil jeg lige lægge resten af min makeup færdig, og så kan jeg lige vise jer det bagefter. Der er lige ved at blive sat balloner op herude. Det kommer også til at se rigtig fint ud. Har du outfittet på? Nej. Jo, det er du er nytår, men hun er ikke glad. Kan der ikke komme nogle bøjtsæk? Jamen det er også det, jeg sagde til dig. Der lå et par derinde. Vi er blevet klar nu, og jeg har fået tøj på. Det er en blazer ting med en bælte her fra Gia Tricot. Og så er der noget glitter i. Det tror jeg godt, I kan fornemme her. Og så har jeg også bare sådan et par løse bukser på. Ikke noget sådan vildt, men ja. Og så er der også klar herude. Og Katrine er ved at tage billeder. Så nu tror jeg faktisk, vi er ved at være rimelig klar. Vi har vores champagneglas her, og så tror jeg, vi skal blande nogle drinks i dem her, så det bare er nemt at tappe, og man ikke skal sådan stå og blande, fordi det ved vi godt kommer til at gå galt. Og den blå himmel over os. Så storslået og vej. Så der forret. Nej, jeg tror ikke, det skal varmes. Nå nej, her tager jeg også det brød, der skal varmes. Det er også det, der står her. Vi er lige ved at ordne forretten her. Vi ved ikke, om vi skal lade det ligge i de her bakker, eller om vi skal lægge det over på en fad. Men hvor skal det ligge? Lige skal det ved siden af. Tag det dernede. Ja, lige der. Lige sådan. Så er det godt.